Nej, det er godt. Er du sikker på det? Ja, jeg løb lige over. Den sidder her. Den sidder oppe på enden af den der. Du kan bare blæse hen til den. Sådan der. Nej, den er stor, er den ikke? Godt fanget. Så skal vi bare i den næste. Den er nok over 8. Der er en derovre også. Nå, Anders. Så jeg kan bare ikke have det. Men husk nu, at have kabel på. Det var ikke nyt.